Det er blevet populært at lave spil, hvor jorden eller dele af den er blevet smadret til ukendelighed. Udviklerne Jaeger er hoppet med på vognen og lagt ørkenstorbyen Dubai i ruiner i Spec Ops: The Line. Det er en bølge af voldsomme sandstorme, der har gjort den eksklusive by ubeboelig, og amerikanerne har nu sat en mindre styrke ind for at forhindre drab og plyndring. Som den retskaffende kaptajn Martin Walker skal man både nedlægge oprørere og kæmpe sig gennem gigantiske mængder af sand for at finde en overlevende amerikansk major, der har bedt om hjælp. På overfladen byder Spec Ops ikke på så meget nyt, da det minder meget om spil i samme genre, f.eks. Gears of War. Men universet er ret unikt, da det er en virkelig by, udviklerne har lagt i grus, og da det meste af Dubai er så ekstravagant, er det en ret spektakulær sag at skyde sig vej gennem bygningen. Nogle af ildkampene kan virke uoverkommelige, fordi der strømmer fjender til fra højre og venstre. Men nogle gange kan man bruge sandet til sin egen fordel. Står fjenderne foran en glasfacade, hvor der ligger store mængder sand bag, kan man nemlig smadre vinduet, så sandet braser ind og begraver fjenderne. På Xbox og PlayStation er grafikken rent udsagt mangelfuld, for teksturerne er mudrede og opløsningen langt fra rigtig HD. Men styringen er præcis, og musikken gør, at man nemt lever sig ind i universet. På en kraftfuld PC forsvinder de værste problemer, så man kan med stor fordel vælge denne version. Spec Ops: The Line er ikke noget mesterværk, men det er bestemt heller ikke dårligt, og det udkommer om sommeren, hvor der ikke er så meget andet. Spec Ops kan hjælpe med at stille den værste skydespilhunger, men PEGI har sat aldersgrænsen til 18 år, og det bør man respektere.